Hej, jeg har fået en mail, der handler om en dansk-svensk gårhundeblanding på halvandet år, som lige pludselig, ud af det blå, har begyndt at snappe og knore og gø efter andre hunde, når de går tur. Og spørgsmålet er så, hvad kan der være sket der, og hvorfor er hun pludselig begyndt at være vred på andre hunde? og det er jo et godt spørgsmål. Og nogle gange så virker det som om for os, når vi kigger på hundene, som om, at det er kommet pludseligt. Men i virkeligheden, så er det noget, der har været under opsejlingen i lang tid. Og så har vi bare, hvis ikke man ved, hvad man skal se efter, overset øh, tegnene indtil da, sådan at det i virkeligheden er en ting, der udvikler sig langsomt, og så er det der med at gø og snappe bare en ting, der er kommet ovenpå, som så pludselig gør det synligt for os. Om det er relevant i dit tilfælde, det ved jeg selvfølgelig ikke. Men det er i hvert fald det, jeg oplever tit, når jeg står i klinikken, og når jeg så stiller nogle spørgsmål, så kan vi godt ligesom blive enige om, at der har været et, indløb, hvor vi kan se, at hunden er langsomt er gået i den retning. Det med at gø og snappe og bide og snære og sådan noget, det ligger sådan forholdsvis langt ude på skalaen for en, for en hund, når den prøver at sende signaler. Og mange af de andre signaler er meget stille og er svære for os mennesker at tolke. Men andre hunde kan jo tit godt forstå dem. Men det der kropsprog kan være lidt svært at lure. Og det fører mig egentlig frem til, at med sådan noget her, der har man af til brug for, eller du har måske brug for, at få hjælp hos en dyrlæge eller en veterinærsygeplejerske, som har særlig meget forstand på adfærd rigtig mange af os dyrlæger, vi ved lidt om adfærd sådan fra, fra toppen af, ikke også? Men, men sådan mere særlig viden omkring adfærdsproblemer, det kræver, at man har sat sig lidt ind i tingene, og der findes dyrlæger, som har den interesse, og som kan give dig nogle mere præcise svar. Men hvis jeg skal give dig sådan lidt oversigten der, så er der sådan klassisk fire ting, jeg vil nævne, hvor jeg, jeg tror, den fjerde nok er den mest sandsynlige, ud fra sådan min erfaring med, med hunde som, som din, uden at jeg kender specifikt din hund. Altså. Men det første, det handler om, at hun måske prøver at beskytte og passe på, og du skriver, at hun er blevet halvandet år. Det passer med, at hun er ved at være blevet voksen, og på den måde skal være en del af flokken, og skal være med til sådan at passe på flokken. Så hvis hun føler, at hun sådan skal være fremfarende for sådan at beskytte dig, så, øh, så, så kan det være det, der... der øh, der fremkalder det. Og du kan måske endda uden at vide det, øh, være med til at forstærke det, fordi hvis du så i situationen bliver nervøs, så mærker din hund, at du er nervøs, og derfor er der endnu mere grund til at passe på dig, og så bliver det hele ligesom værre. Den anden ting, det kan være sådan lidt en, en version af det samme, men så er vi over i dominans, hvor at hun føler, at hun nu er ved at få en alder, hvor hun skal sætte sig igennem og være den, der bestemmer og ligesom få de andre på plads, og det er typisk mere sådan, hvis de andre hunde sådan er pågående eller kommer ind på hendes enemærker, og vi ser det jo så af og til, når, når der kommer Gæster, som har en hund med, eller øh, det kan være adfærd direkte møntet på gæsterne, når de kommer ind på hendes territorie. Så er der nogle hunde, som er nemme at køre lidt op, altså som er meget påvirke, øh, bliver meget nemt påvirket af deres adrenalin, og som bare ligger og kører rundt herop, og ligesom ikke rigtig altid ved, hvad de skal gøre af deres energioverskud. Øh, og de kan godt sådan, øh, ligesom prøve at, at få det ud på en eller anden måde, men ikke have et bestemt fokus for det, og så bliver det til sådan noget lidt skæv adfærd her. Og så er der den fjerde mulighed, som jeg tror nok er den mest oplagte, og det har lidt at gøre med, at dansk-svensk gårhund er en race, som vi ved er fra naturens side lidt nervøst anlagt. Det er desværre noget, der sådan følger den race at de kan være meget forsigtige med ting omkring dem, og med fremmede mennesker og med andre hunde. Og der er nogle hunde, der vælger, eller måske ikke vælger, at håndtere deres nervositet på en så god måde. Og det bliver altså til for nogle hunde, som er nervøse, så vil de heller være lidt fremfarende og sådan puste sig lidt op, sådan at det, de egentlig er bange for, bliver holdt lidt på afstand. Og det virker måske sådan lidt modsat, at man sådan er fremfarende over for noget, man egentlig er nervøs for. Men det er en forholdsvis almindelig måde at håndtere det på, og især for dansk, svensk, og nogle andre raser også. Men nervøsitet er en helt oplagt mulighed. Og det er også lidt det, jeg mener med, at det kan være kommet til øh, gennem tiden, hvor at nervøsitet kan starte med én ting, og så spreder det sig som ringe i vandet, uden at der nødvendigvis er sket noget specifikt, som gør, at, den, at din hund er bange for lige præcis den anden hund. Men det kan være nervøsitet for noget helt andet, som så gør, at der bliver flere og flere ting den her hund ikke øh, synes eller ikke er så stolt af at skulle møde, og så dermed håndtere sin nervøsitet øh, på en dårlig måde. De, typisk så vil de starte med sådan at sende meget svage signaler, og de laver også noget det, vi kalder dæmpende signaler, hvor de holder ørerne lave, der måske kryber lidt eller gemmer sig lidt. Og hvis ikke det er nok, så skruer de et niveau op, hvor de så i sidste ende ender med at rejse børster, knore og gø og snappe og den slags og i øvrigt så ligger det måske også mere til tævehunde end til hannerne, at tæverne især overfor andre tæver kan være meget sådan, øh, tilbageholdende. Men grundlæggende, eller alt i alt, så vil jeg anbefale dig at prøve at få kontakt til en dyrlæge eller en veterinærsygeplejerske, som har særlig meget med adfærd at gøre. Fordi at der kan sagtens være nogle detaljer omkring din hund, som kan, øh, kan gøre, at man lige kan finde ud af, hvad der er der foregår. Og hvis man kan stille dig de rigtige spørgsmål og du kan komme med svarene på dem, så kan man nogle gange også hjælpe de her hunde til også at få et et behageligt et godt liv og hvor du kan gå en tur uden at være bange for at den sådan far i benet på nogen. Har du opfølgende spørgsmål, som du tænker, jeg kan svare på, så er du selvfølgelig meget velkommen. Jeg modtager også gerne en kommentar, hvis der skulle sidde nogen, der synes, at jeg er fuldstændig galt afmarcheret her. Jeg modtager, alt... jeg modtager gerne det alt sammen, og så kan vi jo snakke om det i kommentarfeltet. Det gælder både på YouTube og over på hjemmesiden. Vi tales ved. Hej.